her er en dyrcelle. Dyrceller er eukaryoter. Eukaryoter har en cellekerne. Eukaryoter er også flercelleorganismer. Det vil sige, det er ikke ligesom en prokaryot, som kun er encellet organismer og indeholder ikke en kerne. Rundt om denne eukaryot dyrcelle har den en cellemembran. Cellemembran er det, der nærmest beskytter cellen for fremmede organismer. Det vil sige, at den vælger, hvad der skal komme ind og ud af cellen. Alt indeni er cytoplasmaet. Inde i cytoplasmaet er der forskellige organeller. Et af de vigtigste organeller, det er ribosomen. Ribosom er det organel, proteinsyntesen foregår. Herinde, der koder aminosyrene om til proteinerne via DNA. DNA'en indeholder de koder for de proteiner, som vi skal bruge, og her koder ribosom aminosyrene sammen. Efter ribosomen ved proteinerne inde i det endoplastiske reticulum, som fremstiller proteinerne. Derefter kommer det herover til Golgi-apparatet. Golgi-apparatet er ligesom et transportsystem, hvor det opbevarer proteinerne og sender det videre ud til cellen. Mitokondrien er der, hvor respiration foregår, hvor cellens energi er. Det vil sige, at mitokondrien respirerer, så cellen får energi, ligesom et kraftværk.